Bosen rejste sig og gik over til vinduet. Vi kan ikke lade et barnemord gå ustraffet hen. Når vi finder den skyldige, kan det måske også lægge en dæmper på folk. Hvad mener du? Byen ulmer. Jeg kan mærke det. Folk er i oprør over den nye plage. Han så på Paul. Jeg frygter, at vi ikke kan holde folk i ave, og at de finder på tosserier. Du nævnte det selv. De er begyndt at vimse rundt om natten. Når vi fanger og straffer pigens morder på torvet, vil folk se, at vi slår hårdt ned, hvis de begynder på noget. Det kan måske holde dem i ro.